Vi står nu lige nede ved Odense Havn og skal op og kigge på en rigtig fed lejlighed på Helsingborggade nummer 13. Let's go! Lejligheden, vi skal op og se, består af 3 værelser på 81 kvadratmeter. Den ligger lige heroppe på 3. sal. Lejligheden har 3 værelser, og den er opdelt på 2 plan. Lejligheden har helt nyrenoveret badeværelse og en lækker udsigt. Lejligheden har en rigtig fed altan. Kom med ud! Lejligheden ligger så tæt ved havnen, at der er et stenkast ned til vandet. Lejligheden består af 2 plan. Jeg skal op og se den øverste del. Heroppe på den øverste del er der et rigtig stort rum med en rigtig fed altan. Heroppe ved altanen på 2. sal har vi en rigtig fed udsigt over til Odins Bro og ned mod havnen. Kom og se. Er den her lejlighed noget for dig, så ring til os allerede nu på 66 17 07 36 eller skriv til os på